Mira Kleist fra Udenrigsdirektoratet er her på International Arctic Forum i Arkhangelsk i Rusland. Vitus Grujakitsoq, ministeren for erhverv, arbejdsmarked, handel og udenrigs, og blev inviteret dertil deltage. Man befinder sig til et økonomisk summit for oprindelige folk i Alaska på nuværende tidspunkt. Vi deltager her for at blandt andet lave en præsentation på det, der hedder Northern Governors Summit, hvor jeg skal fortælle om Grønlands samarbejde i Arktis. Og vi håber selvfølgelig på en god dialog med vores arktiske partnere, som alle sammen befinder sig her, som vi blandt andet også plejer at snakke med i Arktisk Råd. Og vi er her for at repræsentere Grønlands interesser og høre, hvad andres interesser er i det her forum. Mira Kleist, nu er det en besøg, der er opfølgninger ned, men i Rusland er mit bunge. Nu er det sit om, at jeg går med og kan slinde med konferencen med Bagdad-junger. Når jeg lægger søs og put, vi tusker jeg ikke så krak, kruser jeg sig med at lukke bort, i ser med sig, eller skal med bort. Nu er det nok krav, hvis jeg lægger til en og bilde, at der er til noget svar om mig. Men i bruger med sig godt, kan jeg lade nu, at vi er med sig, i Magalunde og løser resultat, og kan løse en hjertløb om akkurat, så kom med sange. Nu er det ikke om, at kan lade sig nærke nok, så lukker til et damm og så. Kan lade sig nærke sin nærke, men ikke på, når jeg på, at lukke slår om akkurat.